Og vi vil håbe, I er med på spøjen, for tanken er jo, at alt skal ske til den her koncert. Der er nogle fælles sange, hvor I har fået tekst. Så er der også nogle fælles sange, hvor vi går lidt over gevind og regner med, at vi finder på noget på stedet. For nøglevort for det her, det er spillet dansk, så det er sprogs, og det er musikisk rytme. Vi har en titel for koncerten, den hedder Brev til Viborg. Det er forfatterskolen, og det er musikskolen, og det er især Gert Laugesen fra forfatterskolen, der har en hel masse forfattere her. Og så er det Paulina og Claus og Jakob fra musikskolen. Vi knytter trådene sammen, nogle gange i hver for sig, nogle gange sammen, direkte on the fly med jer, så ved I hvad, alt kan ske. Vi starter med en fælles sang. Oh,
Benny Andersen ville være glad for, hvis han havde været her i aften. Men også måske på grund af det, der sker lige om lidt. Det er også lidt i hans ånd. Et lille lilla farvekridt, som elsker at blive farvet med. Men børnene, som farvede med et lille lilla farvekridt, havde fundet ud af, at farven lilla så man ikke spor til i naturen. Da to små brødre ville drille deres lille storsøster, så de smed den lille stump farvekridt i skraldespanden. Og det var der, rejsen begyndte for det lille lilla farvekridt. En dag blev skraldet hentet, og der var kommet et lille hul i skraldeposen. Så det lille farvekridt trillede ned ad vejen, og det så ind i husene, hvor der for eksempel var en lille piges seng, der var en elegant lyse lilla farve. En da madrassen var en lilla fin nuance. Og så Sige, hvad du vil. Sige, hvad du vil.